Helvedesild, også kaldet herpes zoster, er en smertefuld virusinfektion, som rammer op til hver 4. voksne dansker. Når du har haft skoldkopper, går viruset i dvale og lægger sig langs nerverne ved rygmarven. Her kan det ligge i årevis uden at genere. Men når immunforsvaret svækkes med alderen, eller hvis immunforsvaret er svækket gennem anden sygdom, kan viruset vækkes til live igen. Når det sker, vil viruset begynde at vandre tilbage langs nerven ud mod huden. Og det område, som nerven forsyner, vil begynde at udvikle et rødt udslæt. Dette vil oftest være et ensidigt udslæt på brystkassen, lænden, maven eller i ansigtet. Helvedesild er sjældent farligt eller livstruende, men nogen vil opleve meget intense smerter, som typisk varer ved i 2 til 4 uger. Symptomerne beskrives af mange som smertefulde jag, intens smertefuld kløe og som om huden brænder. I visse tilfælde kan helvedesild også lede til vedvarende nervesmerter i måneder eller år efter, at udslættet er helet. Det kaldes postherpetisk neuralgi. Risikoen for at få helvedesild stiger med alderen. Helvedesild kan forebygges med vaccination. Tal med din læge, apoteket eller en vaccinationsklinik og find ud af, om vaccination mod helvedesild er relevant for dig